Ja, der har været mange trænere indover, men den, der har haft den største indflydelse på min fodboldopvækst, har nok været Torben Kjeldsen fra Fortuna Hjørring, som jeg fik, da jeg rykkede fra Jetsmark, hvor det var meget sjovt, og så over til Hjørring, hvor det blev lidt mere seriøst. Så han har nok haft, eller har været grunden til min fodboldkarriere og udviklingen, der kickstartede i det tekniske og det taktiske og disciplinen i fodbold. Så det takker jeg ham rigtig mange gange for.